udbudsloven er der nogle flere procedurer, end det vi har set i tilbudsloven. Vi har det offentlige udbud, der svarer til det offentlige udbud i tilbudsloven, sådan set en til en. Og så det behøver vi ikke snakke så meget om. Når vi kommer til det begrænsede udbud, så følger det også næsten stort set det samme system, som vi kender fra tilbudsloven. Dog er der ikke her mulighed for at have en forhandling med de tre bedste tilbud i tilbudsfasen. Her i udbudsloven er der naturligvis heller ikke mulighed for at lave den begrænsede licitation eller det begrænsede udbud uden foregående prækvalifikation. Det var det, som vi talte om i forbindelse med tilbudsloven, det den indbudte licitation, og jeg kommer også til at nævne, at det var lidt af en gøgeunge i udbudsretten, og den slags frie tøjler, havde jeg nær sagt, er selvfølgelig ikke mulig her. I udbudsloven der er der faste egnethedskriterier, der er obligatoriske udelukkelseskriterier osv., så der sker ret meget her i ansøgningsfasen, der gør man ret meget ud af at sortere fra, og kommer så altså ned på det her begrænsede minimum 5 efter denne her procedure, der så bliver inviteret. De er heller ikke her tvunget til selvfølgelig at indgive tilbud. Den næste procedure her, det hedder udbud med forhandling. Her kan man begrænse antallet til 3 deltagere, men det er her et krav for at benytte denne her procedure. De to første procedurer kan man anvende i alle situationer, men de her resterende procedurer, de kræver ligesom, at der er en særlig situation, fordi at det, vi ser her, det er, at konkurrencen begrænses yderligere, og det kræver ligesom en eller anden undskyldning, kan man sige. Så her er situationen, at enten er der et behov for ligesom at kunne forhandle, et særligt behov. Ofte hænger det sammen med, at der ikke rigtig nødvendigvis er en ydelse eller et produkt på markedet, der svarer til ordregivers behov. Der er måske mulighed for eller behov for at tilpasse nogle eksisterende ydelser på markedet, og det er så det, man forhandler om, hvordan og hvorledes skal det gøres. Og det forhandler man så om med de tre, der nu er blevet udvalgt efter en procedure, der minder meget om det begrænsede udbud, altså med en ansøgningsfase og en tilbudsfase. Så forhandler man om det her, om hvordan opgaven kan defineres, hvad er det, vi skal have lavet. Og på baggrund af det, der laver man så ligesom et fornyet udbud, hvor man altså, man kan sige, nu kommer måske den, man sorterer ned til de tre her, så har man så en forhandlingsfase, så der kommer altså ligesom en ekstra fase her, og efter forhandlingsfasen, der kommer så den her tilbudsfase, hvor de minimum 3 tilbudsgiver, som vi har på banen, de bliver nu så inviteret til at indgive tilbud på baggrund af det, man nu er kommet frem til i forhandlingsfasen som en definition af behovet. Vi har 3 faser her, kan man sige. Vi har en ansøgningsfase, en forhandlingsfase og en tilbudsfase. Så man kan sige, at ansøgningsfasen forløber ligesom i det begrænsede udbud med udelukkelses- og egnethedskriterier osv. Og vi har så nogle udvælgelseskriterier, hvor vi barberer ansøgerfeltet ned til minimum 3. Og med de 3 indleder man så en forhandlingsfase, hvor man altså prøver på at komme underens med, hvad kan der lade sig gøre, hvad giver mening og hvad er rammerne for de forskellige muligheder for at finde ud af, hvad det handler om og hvordan vi kan tilpasse eksisterende ydelser. Det foregår så her. Og på baggrund af det, der laver man så nu, kan man sige, en tilbudsfase, hvor vi altså nu definerer, hvad det er. Vi definerer udbudsmateriale på baggrund af den forhandling, der har været, og de her minimum 3 potentielle tilbudsgivere, det er så dem, der bliver inviteret videre ind i denne her endelige tilbudsfase, hvorefter ordren bliver tildelt på de normale betingelser, kan man sige, efter tildelingskriterierne. Den næste procedure kaldes for konkurrencepræget dialog, og det minder også meget om det begrænsede udbud. Vi har en slags ansøgningsfase, og så er der en dialogfase, og så kommer der faktisk så et fornyet udbud, ligesom vi så det i udbud med forhandling
men her på lidt en anden måde alligevel. Her er der også et særligt behov for at afklare markedet. Her kan der også være tale om, at vi skal tilpasse noget, eller at vi ikke rigtig helt forstår, hvad skal man sige, ordregiver forstår ikke selv rigtig helt, hvad mulighederne for at tilgodese hans behov er. Ordregiver forstår måske ikke selv helt, hvordan han kan definere sit behov, end sige, altså, hvordan, hvilke eventuelle løsninger, eller hvordan man kan imødekomme det her behov. Så efter ansøgningsfasen, der reducerer vi feltet ned til 3 eller minimum 3, ofte 5, hvor man så indleder en dialog, og det skal selvfølgelig være nogen, hvor vi har fundet frem til, at det er nogen, der har forstand på det her, de har forstand på ordregivers behov, de har forstand på, hvad markedet kan tilbyde, og dialogen handler så om i virkeligheden at definere behovet og i virkeligheden lave det her udbudsmateriale, der så bliver udbudt efterfølgende. I dette efterfølgende udbud, ja, det starter vi ligesom forfra her med at lave et udbud med forhandling. Så dem, der har været med i denne her dialog, de er jo ikke på den her måde garanteret, at de går videre. De har selvfølgelig, kan man forvente, en fordel, viser sig frem, de skulle være interesseret i at få opgaven i den efterfølgende proces. Men i virkeligheden så er de sådan set kun med til at lave udbuddet. Og det kommer så, udbuddet kommer så ud her, som sagt, i forhandling og følger så den procedure, der er der. Og det er klart, det er ikke nødvendigvis så attraktivt at være med i den her dialog. Det kan være, at man er kommet med her, fordi man har andre færdigheder, man forstår nogle ting og har forstand på noget, men ikke nødvendigvis vil være interesseret i at byde på opgaven. Det er ikke det, man er i det for. Så derfor er der mulighed for i den her procedure, at man kan honorere dem, der deltager i dialogen her. De får altså betalt for deres tid og arbejde i den her proces. Så er der også i udbudsloven en procedure, som vi kalder innovationspartnerskab. Og her der må man forstå, at ordregiver står lidt som Moses ved det røde hav i endnu højere grad end det, vi så i konkurrencepræget dialog. Her har man måske en rimelig god forståelse af ens behov, ikke nødvendigvis, men man er helt blank på, hvad der skal kunne løse opgaven. Og der er sådan set heller ikke nogen andre, der har nødvendigvis nogen umiddelbare idéer, og slet ikke ydelser, der ligger på hylden jo. Så her er det nødvendigt for os at få udviklet en helt ny ydelse, et helt nyt produkt, der kan imødekomme det her behov hos ordregiver. Og der har vi så altså her en proces, hvor vi barberer ned efter det sædvanlige, kan man sige, begrænset udbudsmetode til minimum 3, der så deltager i en udvælgelsesprocedure, som svarer lidt til den her tilbudsfase, som vi ser ved det begrænsede udbud. Og der bliver så udvalgt en, og det vil sige, at man har altså udvalgt en til at samarbejde med i en eller anden fremtid, som jo kan være kortere eller længere. Så når først at man ligesom har fundet frem til denne her partner, man mener, at det er den bedst egnede innovationspartner, jamen så går der så et samarbejde i gang med ret løse rammer jo om, hvad det skal handle om, med håb om at nå frem til en løsning på det her problem, som man står med. Her kan man jo sige, at man tildeler en opgave til nogen, som man tror på, vil være i stand til at løse den, men rammerne om, hvor meget tid eller hvor mange penge osv., altså de der normale rammer, som jo ligger ind over i forbindelse med tildelingskriterierne, ser altså noget anderledes ud i den her situation. Her handler det meget om at finde nogen, som man tror på har kapaciteten og evnen til at løse opgaven. Endelig vil jeg her nævne den procedure, der hedder udbud med forhandling uden forudgående bekendtgørelse. Og det radikale nybrud her, kan man sige, det er altså, at her bliver udbuddet slet ikke bekendtgjort. Så der er ikke mulighed for andre at deltage end dem, som man vælger at forhandle med. Og man kan da tildele helt uden forhandling. Man vælger bare en og giver ordren. Og det er klart, at det, der har vi jo, kan man sige, gået langt væk fra den her konkurrenceudsættelse, som jo ellers er
et af hovedelementerne her i udbudsretten. Men det kan jo retfærdiggøres i nogle ganske særlige situationer. Det kan for eksempel være, at man har gennemført et ordinært udbud og har simpelthen ikke modtaget nogen tilbud. Så har man altså nu mulighed for at gå ud og prikke nogen på skulderen og se, om vi kan finde ud af noget. Det kan også godt være, at der kun er en enkelt tilbudsgiver, en enkelt udbyder i markedet, i hele det indre marked, som er i stand til at løfte opgaven her. Og så er der jo en grund til at spille en masse tid og kræfter på at cirkulere rundt i systemet her og lave et kæmpe udbud. Det kan også godt være, at der er en eller anden form for nødsituation. Man står og skal bruge noget i en fart i forbindelse med måske naturkatastrofer eller andre nødsituationer. Vi har jo lige her i talende stund haft et forløb omkring indkøb af nogle såkaldt monterpjæser, tror jeg det hedder, eller artilleripjæser, nogle howitzer, hvor man jo havde foræret de howitzer, vi skulle have haft i Danmark til Ukraine, og så skyndte sig at købe nogle nye, og det gjorde man altså uden helt at gennemføre et normalt udbud for det køb, og ud fra formodentlig en forudsætning om, at man var i en sådan nødsituation, man havde brug for at få noget i en fart, og havde altså ikke tid til at gennemføre det her. Det er ligesom de tre, kan man sige, særlige nødretssituationer. I byggeriet er der yderligere mulighed for at gøre det her, hvis det er sådan, at en, kan man sige, der allerede er en opgave, som vi nu udvider eller forlænger, på en måde, som er optionel i forhold til det oprindelige udbud. Der skal altså have været et oprindeligt udbud, og muligheden for, at opgaven kunne vokse eller på en eller anden måde udvides på et senere tidspunkt, skal altså have ligget fremme fra starten, således at alle potentielle tilbudsgiver kunne tage stilling til og inddrage den information i deres vurdering af, om de vil deltage, og hvad de vil deltage med, altså hvordan de vil lave deres tilbud. Så kan man altså, har man ligesom sat nogle rammer fra starten, kan man sige, og det gør det altså så muligt på et senere tidspunkt, uden et nyt udbud, at fortsætte og udvide opgaven. Det er ofte sådan i det offentlige, at man jo skal lave et budget hvert år, og så kan det jo være, at man regner med at få det på budgettet næste år, men er ikke sikker. Og så kan man lægge det ind som en option i opgaven fra starten, og så bruge den her metode. Det kan være en situation, hvor man ligesom skal gentage en ydelse, man allerede har lavet en gang, eller man skal fortsætte en ydelse, som man for så vidt er i gang med. Så altså, jeg har bygget et cykelskur, nu skal jeg bygge et cykelskur med en til, eller vi har gå i gang med at bygge den her børnehave, og vi har så ligesom en option på at bygge en fløj til, eller hvad det nu kan være. Og så det skal altså være noget, der ligger inden for starten i det oprindelige udbud, skal det ligge klart, at denne her mulighed er der, sådan at andre potentielle tilbudsgivere kan tage højde for det i deres beslutning, om de vil deltage, og også i, hvordan de vil selvfølgelig tilrettelægge deres tilbud. Så her er der altså i nogen grad annonceret, om ikke helt i detaljen, hvad det handler om, så er det dog med i et oprindeligt udbud, og man har altså så de her mulighed for gentagelse eller fortsættelse som en slags option. Og man kan jo diskutere nogle af de her metoder, de er jo ikke nødvendigvis særlig relevante for byggeriet, men det vi ser alligevel, det er, at ordregiver prøver nogle gange at bruge de her metoder, fordi at de jo giver ordregiver i nogle situationer lidt bedre kontrol med, hvem det er, man indgår aftaler med. Så derfor kan det være attraktivt for ordregiver at ligesom gå ind i de her lidt mere krævende udbudsprocedurer, som altså forudsætter, at nogle særlige omstændigheder er på plads. Som sagt, de to generelle offentligt og begrænset udbud kan man altid bruge, men de resterende her i udbudsloven kræver altså, at nogle særlige omstændigheder er til stede. Så det handler altså om for ordregiver at tilrettelægge det her, vælge den rigtige procedure, vælge de rigtige kriterier osv., så man opnår det, man gerne vil så vidt muligt. Og når man gør det, jamen, så skal man jo også tænke på, hvordan det ser ud fra den anden side. Hvordan gør jeg det som ordregiver
attraktivt for de tilbudsgiver, jeg gerne vil i kontakt med, og deltage i mit udbud her. Og sådan, at man altså kan så vidt muligt få kontrol over situationen, det er man jo typisk interesseret i som ordregiver, men ved at, kan man sige, justere på de her forskellige kriterier, vælge den rigtige procedure, der kan man altså komme et stykke vej i at få mere kontrol over det, end man måske ellers ville have. Så derfor er det utrolig vigtigt som ordregiver, at man har et vist overblik over de her knapper, man kan dreje på, og ligesom det jo selvfølgelig er vigtigt for tilbudsgiver, det er liv eller død for tilbudsgiver, og ligesom vælge sine kampe her med omhu, vælge de udbud, hvor man har en god chance for at konkurrere. Man skal altså kunne overskue konkurrencen, og man skal kunne lave godt til, man skal være god til det her, man nu laver, og laver et fornuftigt tilbud osv.